små børn her? Er der, Markus? Er der nogle små børn? Der skulle være en Emilie. Vi har en, der hedder Markus. Emily. Og en Markus, er han her? Er du her, Markus? Ja, Markus her. Nå, du er her. Jamen, så har jeg lige nogle gaver. Jeg har lige parkeret ude i rundkørslen, ikke? Kæden holder derude. Nej. En lille en til den lille. Hun er vist rimelig lille. Men her er noget andet. Hvem kan det være til? Det er dig, tror du? Ja. Skal vi se, hvad julemanden har med til dig? Den har været så stor, vi kunne næsten ikke have mere kage. Det er så flot. Sådan. Ej, hvor er det stor. Nej. Den er fra julemanden til Markus. Tak, julemand. Kan du sige tak, julemand? Tak. Velkommen. Og rigtig god jul, julemand. Nu har du været en god dreng, ikke også? Har du været en god dreng? Ja. Ja. Det var godt. Farvel igen. God jul, julemand. God jul. Tak for besøget. God jul. God jul, julemand. Det var godt, du kom forbi. Tak skal du have. Han skal over til Skotland, til de andre børn i Skotland. Ja. God rejse. Hils dem på Nordpolen. For en morkugle. Skal du åbne den nu? Hils dem på Nordpolen. Det må du godt. Wow. Ja, hvad? Skal vi Wow. bare hjælpe dig med at åbne den? Man kan med det her, altså. Så du lige det? Der er ikke en flyvemaskine til mig. Jeg tror, Det var Markus. Jeg tror, det er en racerbil. Tror du, det er rigtigt? Eller en flyvemaskine. Du må åbne og kigge. Vil du det, morbror? Hvad? Vil du det? Hvad? Hvad er det, der gør? Nej, det ved jeg ikke, hvad det er. Det var en flyvemaskine. Det var en flyvemaskine. Det var en flyvemaskine. Det var en flyvemaskine. Nej, er det rigtigt? Ja, og den er til mig. Den var til mig. Det var den, jeg ønskede mig. Var det den, du ønskede dig? Ja. Ej, hvad? Snakker vi julemanden ikke også? Det var, Nej. det var en flyvemaskine. Hold da op. Jeg kan ikke arbejde vejgrund, så det Kunne jeg ikke åbne den? Jo, jeg må gerne åbne. En flyvemaskine oppe i luften. Ja. Julemanden plejer at komme i racerbane til mig. Men det gjorde den ikke. Nej. Nu skal vi sammen. Ja, Markus. Jeg så, hvornår var det snø? Hvad kan I sige? Jeg kan ikke få til at sidde. Må jeg se? Kan du ikke få det? Hvad? Jeg har til den, og jeg bare har været til hende.